Tænk, hvis alle flygtninge fik en fair og human behandling. Tænk, hvis vi i EU havde et fælles, forpligtende asylsystem, som både bakkede op om ordentlige forhold i nærområderne og sikrede en solidarisk fordeling af de flygtninge, der skal have beskyttelse i Europa. EU's nuværende asylsystem har længe været utilstrækkeligt og brød åbenlyst sammen under flygtningekrisen i 2015. Situationen er alvorlig. Det anslås, at mere end 15.000 mennesker er druknet under flugten over Middelhavet siden 2014. Flere lande har vendt problemet ryggen med usolidariske og inhumane tiltag. EU-landene har nu i flere år forsøgt at nå frem til et nyt fælles asylsystem. En helt nødvendig reform af den såkaldte Dublin-forordning, der regulerer asylbehandling i EU. Europaparlamentet har allerede gjort sin del af arbejdet og støttet en forpligtende solidarisk fordeling af de flygtninge, der har fået asyl. Forslaget er strandet hos EU's regeringer i rådet, hvor flere lande strider imod. I SF arbejder vi for, at EU i fællesskab påtager sig at forbedre vilkårene for flygtninge i nærområderne og i FN's flygtningelejre ved en massiv økonomisk indsats. Men til humane vilkår i disse lejre hører også opbakning til FN's kvoteflygtningesystem, som Danmark beskæmmende nok har sat på pause. Den enorme flygtningeudfordring kan ingen lande i Europa håndtere alene. Men gør vi det i fællesskab, er det muligt. Fællesskab giver håb. Læs mere på sf.dk/eu.